Så når I vil træne baller, så hvis man ikke lige træner i fitnesscenter, så kan man faktisk lave. Nu er det irriterende, at I ikke rigtig kan se så meget, fordi jeg har måttet stille min telefon på alle mulige ting. Men man tager benet her, det her ben her, og så går du simpelthen sådan her tilbage. Og det der faktisk er rigtig godt, det er, hvis I har nogle et eller andet, man kan sætte ben rundt om, putte noget, ja, et eller andet med noget vægt, kan man binde rundt om, så giver det faktisk rigtig godt. Prøv at se. Du kan ikke se en skid, altså. Og så træn. Det er i hvert fald det, der er med til at løfte ballen. Man kan også gøre den, hvor man ligger ned. Så vi prøver at se, om jeg kan lave den, mens jeg ligger ned. Nu har jeg så ikke lige nogen. Kan vi stille den her, uden den vælter? Ja. Kan man ligge ned, sådan her, og så op, og så bare tage nogle, ja, tage nogle stykker i hver side, ikke? Det giver i hvert fald rigtig godt. Og så eventuelt hold den her op, og så sørg for, at det spænder rigtig meget i ballen. Så tager vi lige den anden også. Spænd, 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 spænd. Og den kan man altså også, den kan man lave alle mulige steder. Så er der også den her, der er rigtig god. Og lige ved falde. Det er, hvor du simpelthen står, og så har du et eller andet tungt herop, og så går du ned. Ned. Og så nogle af det, jeg godt kan lide, det er at holde den hernede. Og så stå og hoppe lidt, du ved. Så det rigtig spænder i ballerne. Det er i hvert fald nogle rigtig gode øvelser. Så.